Der er nogen, der har været inde i bageren, det er fredag. In the bageria diarrhea. The bageria gives you diarrhea. Cannabis! Dunk, dunk. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til den aller sidste dag før sommerferien. Ja, yeah. Den aller sidste dag før sommerferien. Det er rigtigt. Det er i dag. Jeg ønsker dig en god sommerferie. Så har jeg i hvert fald fået det gjort, og jeg ønsker også en god weekend. Men det gjorde jeg forhåbentlig i skriften i går. Jeg har forsøgt at gøre vinduet rent, ikke også? Det er ikke blevet det bedste resultat, men det var fordi, jeg håbede på, at jeg kunne få de insekter, der sad ude i det område derude. Ikke? Hvis du lægger mærke til noget, så er der ikke rigtig noget gummifnuller her. Jeg ved ikke lige, hvad det gik ud på. Eller vinduesgummi-opløsnings et eller andet i sådan noget sprinklervæske. Det håber jeg ikke. Hvis det kommer de forkerte steder hen, så opløser det jo mit gummi, og så falder vinduet ud, og siger bup, og så sidder bare der uden vinduet. Så kan aircondition vist også være lige meget. Godmorgen, godmorgen, velkommen til. Jeg har ingen idé om, hvad dagen byder på, enten det normale kørsel selvfølgelig. Og om der kommer noget ud over det, det ved jeg ikke. Überfyrsten har stort set ladet mig være, altså den sidste uge her, ikke, der har han ladet mig være i fred. Hvilket jeg er lidt fascineret over, fordi at, det ligner ham ikke. Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på. Om det er hans måde at sige farvel på, eller hvad det går ud på, jeg ved det ikke. Men det er dejlige gummifnuller, der er væk derfra, det synes jeg faktisk er sindssygt lækkert. Der skal gøres bus rent i dag, der skal afleveres bus. Tror jeg nok, det er i dag. Solen, der var mega regnvejr i går. Der var lyn og lyn og torden. Og jeg var ude og kigge på den mark der, som jeg snakkede om i går. Den var jeg også lige ude og kigge på. Mega flot. Mega flot. Faktisk så står der nogle orange nogle lige der. Valmuer. Og der er nogle røde valmuer derovre. Jeg ved ikke, om I kan se herfra. Lige der i vinduet, der er måske, hvis I er heldige. Og ellers så er det lige mig. Vi er på vej over for at hente det første skolebarn, og det første skolebarn i dag, det er ikke hende, fordi hun er ikke her. Men hun skal så ikke med hjem, det har jeg lagt mærke til. Hun stod nemlig på hjemturen. Og hvis hun gør det, så er det altså mærkeligt, fordi så har jeg jo set forkert. Men han skal heller ikke med hjem. Så det er også mega fedt. Og hende, hun skal heller ikke med hjem. Det er også mega fedt. Så behøver vi ikke køre over omkring Havslev nemlig. Jeg er på vej op for at hente mit første skolebarn, og jeg er sikkert alt for tidlig på den, hvis du spørger moren. Så det er sådan, det er. Dagen er gået i gang. Jeg ved ikke, hvad jeg skal give jer. Det er den sidste dag. Jeg har ikke brugt mit hoved med noget som helst, udover det så vanligt. Jeg vil bare sige, at jeg smutter igen, og så ses vi sjænder. Det er faktisk lidt sjovt. Nu har vi haft knaldhamrende godt vejr hele ugen, ikke også? Så kommer vi til den sidste dag, hvor vi en eller anden sted skal tænke sommerferie, tænke sommer og halløj, og nu kører det bare derudad. Så kommer der regnvejr. Hold kæft, hvor nederen. Jeg var lige ude i outdoor for at kramme en farvel, trods at jeg ikke havde en at køre derud i dag. Eller ikke kramme farvel, men god sommer i hvert fald, altså på gensyn og på genhør og alt det der. Der var en, han meldte afbud. Han gad simpelthen ikke i skole, fordi det var bare ude for at sige farvel i 4 timer, og så var det tilbage igen. Eller så er de fri. Jeg har ikke et eneste barn, jeg skal køre her kl. 15, så det er jo et eller andet sted dejligt nok. Så skal jeg ikke stresse, når jeg afleverer ham en bitte, hvis jeg har ham en bitte på jul i dag. Så jeg har ikke ham en bitte på, eller hvis jeg har ham en bitte på jul, så skal jeg ikke stresse over det. Og jeg har fået en ekstra pensionist på min køreliste, hvilket et eller andet sted irriterer mig lidt, fordi det har jeg ikke bedt om. Nej, men det skal du slet ikke bede om, Brian. Du får det bare helt gratis. Ja, det er det, der irriterer mig. Og nu er det hele værd, som det har... Hvorfor lige den sidste dag inden sommerferien? Hvad fanden er for noget? Og der er bøllemis, man. Gider ikke det pace der, man. Jeg fik 2 krammer af min lille læbpige. Og så fik jeg den her over, som jeg ikke aner, hvad er. Jeg aner ikke, hvad det er. Men hun sagde, at jeg skulle tænke på hende, når jeg drak kaffe. Og nu drikker jeg ikke meget kaffe. Jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg frygter lidt. Altså jeg spurgte hende, er det flødeboller? Fordi så tror jeg sgu, du har puttet bly i dem. Men det sagde hun, det var det ikke. Det var ikke flødeboller. Nå. Jeg skulle tænke på hende, når jeg drak kaffe, eller spiste, te, eller et eller andet. Nå, så vil jeg så tænke på hende der, sagde jeg så. Ingen problemer, det kan jeg godt lige finde ud af. Der er en skoleafdeling herude på skolen, der hedder Outdoor. Og Outdoor er derude, hvor vi har alle vildbasserne. Jeg ved det faktisk ikke, hvorfor det hedder Outdoor, men vi har også en, der hedder Ude i skoven, og så har vi en, der hedder Længere Ude i skoven. Der er alt for meget ude i skoven der. Pointen er bare, at jeg var derude for at kramme en, der hedder Anders.
Anders er et fantastisk væsen, og han er simpelthen from og mild, som dagen er lang. Og så passer han bare, altså han har selv ADHD, og han passer bare så enormt godt til de unger der. Så ham skulle lige ud, ham fik jeg også to krammer af. Altså jeg siger der bare, det er bare luksus at få krammer af folk, der kan finde ud af at give krammer. Min lille læbepige, hun kan finde ud af at give krammer. Og min, og den kære Anders derude kan finde ud af at give krammer. Det er simpelthen bare luksus. Jeg har lidt på fornemmelsen, jeg kommer for sent ud til de her pensionister her. Og nu kommer jeg endnu mere for sent ud til de gamle pensionister, som jeg plejer at køre med. Så de står derude i regnvejr og siger, hvor bliver han af? Hvorfor kommer han ikke? Bakker. Bare roligt, folkens, jeg er på vej, men det kan de jo ikke vide, vel? Så det er bare træls at være dem, ikke? Ja, jeg vil ud og se, om jeg kan få fundet de pensionister der. Jeg har en eller anden på Bælum vej 14. Han var sådan en sur gammel gnav mand. Han plejer at være god nok til at hilse ham der. Hvad fanden går det ud på? Yeah, bastard, yeah. Jamen, det gør nok så. Det er en bitte bil. Jeg har fået hentet min pensionist, og jeg kunne hjemme også sat dem af. Jeg har fået en kørt til hjemmezone, så det gør jeg. Jeg har ingenting. Der har været regnvejr i dag, og der har været regnvejr i går, og der har været nederen vejr og alt muligt med nederen på og sådan noget der. Der er liftsyn på søndag, så det vil sige, at bussen skal være rengjort og afleveret. Så rengør den i dag, og så afleverer den i morgen. Tror det er sådan der. Det er vist det, jeg kom frem til. Så tror jeg, det må vist være rigeligt. Og så tømmer jeg bussen her i dag for alle mine ting og sager. Og så er det simpelthen det. Det går ikke særlig godt med brændstofbesparelse i dag. Inden der sad der, og det bemærkede hun godt. Nå, du sparer ikke på brændstof i dag. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Hvorfor gør du ikke det? Det er fordi, det er sidste gang, jeg skal køre inden sommerferien. Nå, hvad så? Jamen, så er jeg sommerfyret, og så kommer jeg så igen formentlig kommer jeg igen til august. Om det så, om jeg så får jeg igen, det ved man aldrig. Det kan godt være, at de har fået en tosset idé derovre, hvor de bestemmer tingene. Men jeg er i hvert fald på vej hjemme. Jamen, jeg sad lige og tænkte på, om jeg ikke godt kunne spise sådan en bageroplevelse. Sådan ligesom fejre det, sådan nu er det sommer, nu skal der have kage. Men så igen, så har jeg sådan lidt, det ved jeg ikke rigtig, om jeg har lyst til. Det kan også godt være, jeg har lyst til toast. Jeg har ikke rigtig fået noget. Jeg har fået nudler det meste af den her uge til middag. Og det har bare gjort, at jeg knokler hammerende sulten, når klokken kommer hen mod aftensmadstid. Og så er en eller anden syg årsag, så på grund af varmen, så kan jeg ikke spise noget. Jeg har ikke lyst til at lave mad. Jeg har ikke lyst til at spise noget. Jeg har ikke lyst til at handle ind. Jeg har ikke lyst til at gøre noget som helst overhovedet. Varmen den smadrer mig fuldstændig. Og så tænker jeg, hvad gør vi så? Jamen, så gør jeg bare i seng. Så det gør jeg bare i seng. Og så sidder jeg bare og tænker, fanden gik det der ud på? Det ved jeg heller ikke. Nu har jeg gået i seng. Jeg vil sige, at vi ses senere. Nu vil jeg køre hjem, og så vil jeg redigere det og lave det indtil videre. Og nu er solen delen hjemme op på vej frem. Nej, det er da vildt, mand. Der ligger engang tog hen over det meste af landet, ikke? Og så er det regn. Så nu kommer solen, og med det fugt, der så er fra det begynder at dampe, og så får vi rigtig, rigtig... Og så får vi en tung dag i dag. Men jeg vil lov at ønske dig rigtig, rigtig god sommerferie, hvis jeg ikke har gjort det, og hvis jeg har gjort det, så vil jeg bare ønske dig den igen. Tilfælde af, at du skulle have glemt det, at du er på vej til at få sommerferie. Jeg er på vej til at få sommerferie. Ja, nej, jeg ved ikke, om man skal kalde det sommerferie, fordi jeg er sådan set sommerfyret. Og hvis jeg er rigtig uheldig, så skal jeg finde nyt arbejde ifølge A-kassen. Men hvis jeg er rigtig heldig, så A-kassen siger... Og så er der bare styr på det, og det bliver bare rigtig godt. Og det er bare fedt. Vi ses senere. Hey, skal vi ikke sige det? Vi ses senere. Ja. Cool. Igen er det lykkedes NT at lige være lidt fjolle omkring mit vognløb. Og lige gøre, så tingene ikke er, som tingene plejer at være. Hvad er det for noget, Brian? Jamen, det er fordi, at de er bare træls. Og det er bare sådan noget, de kan. Så jeg har lige en kunde herovre, totalt lokal, som skal over til kropsvrideren. Så den skal jeg lige over hente. Og der er jo så noget med noget vejarbejde heroppe, så man er nok nødt til at køre den vej op omkring, for at kan komme, ja. Men i hvert fald, vi kører lige den her vej, og så kører vi lige en kvinde over, og så tilbage og redigerer igen. Ja, det er det, jeg gør. Vi ses senere. Jeg har været inde og få lidt at spise. Jeg er nu på vej over efter min pensionister. Jeg har luftet min lille buff. Jeg har fået redigeret. Jeg kører nu hjemfra. Jeg har været en drone eller noget som helst med overhovedet. Fordi det brugte jeg i går, og der er ikke mere batteri på. Men jeg synes faktisk, det blev nogle rigtig, rigtig flotte skud. Jeg synes faktisk, jeg fik fat i nogle rigtig fede lyn.
ikke alle var lige fede, men nogle af dem var federe end andre. Det er sgu sådan livet, det er nu. Man kommer... Hej på dig! Hvem fanden var det? Jeg ved det ikke. Var det Dorte? Jeg ved det ikke. Han hilste helt vildt, og så tænkte jeg, what the fuck? Den lader mig. Jeg aner ikke, hvem det var. Nå. Om det var en Nabu eller ej, det ved jeg ikke. Det var sådan helt, what? Det kunne være, at den bare var glad og høflig. Det var fredag, og nu har den fået sommerferie. Det kunne være, det derfor. I don't know. Det kan være, at den kendte mig fra et tidligere liv. I don't know. Det kunne være, at den følte mine vibes. Og I don't know. Jeg ved ingenting. Jeg har bare... Du skal bare slappe helt af med det der mundkort. Jeg er nævnt, man. Så bliver hele din familie ked af det, som sidder derinde og spiser kartofler. Men jeg synes faktisk, det var rigtig, rigtig fede billeder. Faktisk noget. Det der med at flyve hen over noget i lav højde, det kan sgu altså et eller andet. Det kan et altså. Og så det der med, at man, som de alle sammen siger, revealer, ikke også? Altså, du afslører et stort område fra nede fra bunden af. Lidt ligesom, når du kommer gående igennem noget buskrat halløj, og så lige pludselig sådan nogle grene, der sådan ligesom blokerer dit udsyn til det store åbne areal, så får du sådan ligesom en, en åbenbaring, ikke? Du får ligesom, wow. Det forsøgte jeg at gøre et par gange med dronen i går. Og så var der også lige en enkelt gang. Jeg ved ikke hvorfor, men dronen. Jeg tabte decideret billede og forbindelse til dronen. Og en af gangene, det var faktisk mere held end øverforstand. Fordi jeg kommer ind fra marken af, og så lige så, budut, så forsvandt signalet bare. Og den fortsatte bare med at ræse. Det var ind imellem sådan nogle høje kirsebærtræer, der står ude til vejen. Og den kommer ind fra marken af, og jeg vidste ikke, om den ramte et træ, eller om den ikke ramte et træ. Men da den var hen over vejen igen, så stod jeg sådan woohoo, yes! Jeg var meget glad igen, fordi jeg blev da sådan lidt nervøs for, om den skulle ende med at gå i stykker, den drone, eller om den skulle æde træ, eller træet skulle æde den, eller fisen det gik ud på. Så det var sådan lidt lige interessant nok til den interessante side. Men jeg får gjort det, jeg skulle. Jeg er sådan set på vej over efter min pensionister nu. Og så tror jeg nok, at den lille dreng fra Skibsted, lille fyr på jul, at han skal hjem. Jeg tror nok, jeg synes, jeg har set ham inde på mit vognløb. Så han skal ud og køre med i dag. Det skal nok blive godt. Og så har jeg ikke et eneste skolebarn. Så der overvejer jeg lidt, om jeg ikke bare skal tage hjem og så begynde at enten redigere eller gøre busrent. Det er sådan lidt der, hvor min valgmulighed de ligger. Busrent. Jeg kunne også køre ned og vaske den. Så har jeg ligesom fået taget det ydre. Så er der styr på det ydre. Men man kunne også vente med det ydre som til noget af det aller sidste. Skal også huske at tømme de der demidutter her foran. Jeg er den der smuttet. Vi ses senere, når pensionisterne lige sætter af. Så må vi finde ud af, om der er noget før den bitte skoledreng. Eller ej. Ciglej, ciglej, tus. Ind i min maxi, kukti, kakti, ekstra byt. Og jeg er spændt på at se, om jeg får helsebrand i dag. Fordi jeg har spist toast og drukket Pepsi. Og jeg har sådan set ikke drukket Pepsi det meste af ugen ved middagstid. For at se, om... Og min formodning er rigtig, hvilket bekymrer mig lidt. For jeg vil gerne ned og færdig med Pepsi Max. Jeg kan godt lide Pepsi Max. Pepsi Max, det er mig. Nå, vi ses senere. Sådan er nu. Jeg sidder herinde i bussen og har det mega varmt. Og blæseren kører på fuld skrue. Og så har jeg en, der sidder lige ved siden af mig i shorts og sandaler, klipklapper. Der kommer i hvert fald luften ind til fuseren. Og korte ærmer. Og hun sidder lige her, og hun har det lige så varmt som mig. Sveden tøver ned ad ryggen på mig. Ud af på armene, så har det varmt. Og oppe på toppen, der har det varmt. Under brillen, der har det varmt. Så har jeg en dame, der sidder på det sæde lige her over ved døren. Ikke? Så har jeg en dame, der sidder lige her på sædet bagved. De begge to sidder og pisfryser. Så har jeg en herre, der sidder helt nede bagi. Han har det også varmt. Og så sidder jeg og tænker, okay, hvad er der galt med os mennesker? To, der er totalt kuldeske, og de får bare al kulden, og jeg sidder og tænker, jeg skal sidde længere nede bagi, så hvis jeg skal sidde nogle steder, mand. Fordi jeg sveder der som en svin. Og den er kun på 26 grader. Altså, for helvede, mand. Jeg har det helvedes til varmt. Skulle tro, jeg var skærsild. Jeg har som en pensionist op, jeg har kørt en pensionister, og nu er jeg på vej over mod den lille bitte fyr på U. For han skal hentes. Og det er det næste, der sker i mit schema i dag. Så nu skal jeg have tiden til at gå derovre, mens jeg sidder der og glor. Og det går faktisk. Altså, det er 9,9'er. Vi har været nede på... Vi har været oppe på 10,2. Vi har været nede på 9,8. Og vi har en hastighed, der hedder... 46, og vi har været oppe på 47. Gennemsnitshastighed, ikke? Og jeg har faktisk kørt omkring de 80 og alt sådan noget der, så jeg har egentlig overhovedet ikke bekymret mig omkring, hvordan der vil ledes med kørsel. Min mave, den gør ondt, og jeg forstår det ikke. Fordi jeg har ikke spist noget, hvor min mave normalt reagerer på den måde, som den gør lige i øjeblikket. Og hvad vil det sige? Det vil sige, at min mave, den det er som om den overgærer. Den vil meget gerne af med et eller andet. Den forsøger at presse noget igennem systemet, fordi der er noget, der er kommet ind, der ikke skal være der. Noget, der ikke er sundt. Noget, der ikke er et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er.
Men du må eddermame gerne skifte gear, i stedet for at køre i 2600-2800 omdrejninger. Du er sindssyg, mand. Lorte bus. Det er det, jeg siger, den bus er det bare. Lorte bus. Lorte bus. Skift gear for helvede, lorte bus. Jeg kører op, og så vender på den bitte fyr, og så kører vi ham hjem, og så skulle jeg mene, at jeg har fri, fordi jeg har ingen børn over på Skørping skole. Yes. Og så skal jeg hjem og skikker busrent, eller også skal jeg begynde at redigere. Og det er så det, jeg er lidt i tvivl om. Det er faktisk en del tvivl om, faktisk. Og det er ikke så godt. Når man er lidt i tvivl om noget, det er ikke så godt. Det er faktisk lidt noget skidt, når man er i tvivl om noget. Men nu tager jeg lige en ting gang. Og den er 13.20, og jeg skal hente om 14.10. Så 50 minutter. Vi ses senere. Jeg er færdig med at køre den lille fyr. Han har været temmelig dyr. Jeg vil nu få mig en ny hyre. Og det bliver ikke af den fyr. I don't know. Nå, rime og ramse, det kan han ikke, men han kan strikke. Nej, det kan han heller ikke. Okay, hvad kan han? Han kan ikke ske. Jeg er på vej over til Skørping skole, fordi der er en fyr, som jeg er i tvivl om. Alle andre børn ved jeg og er sikker på, fordi der har været nogle forældre og nogle individer og mennesker, der har været rigtig gode til at informere mig. Hvorimod der er andre, der har været elendige til at informere mig. Og der er en, og det er Stine Ilhus. Sjov nok dem, jeg altid har haft ballag med og alt muligt andet. Jeg har ikke hørt fra den her chauffør, der kører ham om morgenen. Han plejer som regel at sige minus fyren, hvis det er, at han ikke er med om morgenen. Men han er så åbenbart måske kørt ham her til morgen, og så er det måske faktisk den eneste elev, jeg skal køre. Hvilket vil være lidt irriterende og træls. Muligheden er også, at han er blevet hentet hen over dagen, men jeg får aldrig noget at vide. Så nu kører jeg ud og finder ud af, at der sikkert ikke holder en eneste personbil, det vil sige, at der er ingen lærer derude. Huset er låst af, og så kan jeg køre hjem igen. Altså det er da bare pis irriterende for at sige det, som det er. I stedet for at køre direkte ned på motorvejen og køre hjem. Så skal jeg lige bruge en time på at køre herover for at køre hjem. Det er sgu da blø i bolden, mand. Jamen, jeg kan godt blive frustreret over folk og deres mangel på kommunikation gang imellem. Men sådan er det jo. Så der er jeg på vej over og håber lidt på, at han ikke skal med. Og hvis han skal med, så er det godt, jeg kører derover. Hurra for det. Og hvis han er der, jamen, så er det fint nok, fordi så kører vi ham ud til Stenilhus, hvor han hører til. Og det er fint nok. Det giver vi godt. Fordi så kører vi den bare igennem skoven, og det tager igen 20 minutter eller sådan et eller andet derom og komme derover til. Ude fra skovhuset af. Så det er ikke den der time, som det plejer. Men jeg skal stadigvæk have gjort bus rent. Så det vil sige, der mister den tid, jeg havde der. Jeg kunne have brugt på rengøring af bussen. Så det er sgu lidt irriterende. Men sådan er det. Sådan er det. Vi kan ikke vinde alle sammen hver gang. Det kan vi sgu ikke. Og det kan vi bare ikke. Så jeg vil køre derud, se om han er der, og hvis han ikke er der, så er det jo sådan, det er. Der er sgu ikke så meget andet at sige, jeg har snart ferie. Det er det, jeg synes, der er ferie det hele. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge min ferie på. Jeg skal huske at melde mig ind i A-kassen også. Så er det jo ikke rigtig ferie, men det er ferie alligevel, men det er ikke rigtig ferie, men det er ferie, men det er ikke rigtig ferie, det er ferie, det er ikke rigtig ferie. Jeg kan også melde mig ind i, men jeg gider bare, ikke? Altså, jeg er faktisk ikke rigtig, altså jeg har ikke rigtig holdt ferie. Jeg har bare ikke været på arbejde de dage, hvor der ikke rigtig har været nogen vlogs. Og det er sådan set det. Det er ikke fordi, jeg har taget sydpå, eller følt, jeg har holdt ferie, eller planlagt noget, eller noget som helst overhovedet. Så det er sådan lidt dumt at kalde det ferie. Men det her, det er også dumt at kalde det ferie, fordi det er jo ikke ferie. Det er der, jeg fyrer, og så kan jeg komme tilbage igen, når sommeren er over, ikke? Og det er på grund af, at der er nedgang i arbejdet. Den her humpel her, den skal de altså have markeret. Den er meget, meget ond, den er. Den opdagede jeg meget, meget hårdt sidste gang, jeg kørte over den. Jeg var lidt, wow, der er nyt humpel, det har jeg ikke set. Det sagde bare, smukke, og så var der, smukke. Vi ses senere. Jeg er den, der smutte. Hej på dig. Og for det ordentligt. Vi ses senere. Så kæft, jeg er træt af det sted, mand. Stenilhus er et fucking lortested, så er det sagt. Jeg er så heldig, at der er en skolelærer inde herude, som er så sød at fortælle mig, at hun oven i købet har sørget for at sende to sommermails ud, og en ekstra mail til stedet derude, for at sikre sig, at de har hørt, og de har fået at vide. Alle andre børn smutter klokken 12. Alle børn er blevet hentet klokken 12. Der var kun hende derude, men hun gik derude, fordi at hun har små børn derhjemme, og de vil gerne have deres mor, når mor først er kommet hjem. Så er der ikke meget far tilbage i det. Og det er jo det, der er ulempe ved far. Så det, der så sker, det er, at hun fortæller mig. Taxaen har ikke været der og hente ham i morges. Han tager så og bliver kørt af en af opholdsstedets ansatte
kører ham i skole, og så når hun heldigvis lige at fange personen og siger, hvornår bliver han hentet? Ja, det gør han ved klokken 15.05. Der kommer han vel med bussen eller taxaen? Ja, det skal du så ikke regne med. Fordi alle pædagoger her stopper klokken 12, og det gør alle børnene også. Og jeg har sendt 2 mails ud, jeg har sendt en ekstra mail ud til jer netop, fordi at jeg ikke har hørt noget. Jamen, der kommer de med lange latterlige forklaringer og undskyldninger, og det er kraftedeme ikke til at holde ud det sted derude. Og det er en af de steder, jeg er så frustreret på i forvejen, fordi de netop er mega dårlige til at kommunikere ud. Og så siger hun oven i købet, husk nu lige at få meldt ud til taxaen, at taxaen ikke skal komme og hente barnen. Ja, jamen, det skulle de nok. Og så er de kørt hjem igen. Og så har de glemt alt om det. Sådan nogle undskyldningssprog, fucking røvhuller. Det er sådan nogle mennesker, jeg bare bliver pisse fucking træt af, fordi jeg synes, de er pisse fucking træls. I deres pisse fuck. Jamen, jeg bliver kraftedme irriteret over det. Jeg forstår simpelthen ikke, man kan være det bekendt. Det gør jeg simpelthen ikke. Jeg forstår det ikke. Jeg synes, det er svineri. Noget grotesk svineri. Men situationen er den, at jeg går og kørt på motorvejen, og så går jeg skeden ham et stykke, for der var en af de der voksne ude på skolen, der var så sød at køre ham hjem klokken 12. Bruge sin egen privatvogn til at køre en elev hjem, som bor 20 minutter væk fra skolen, og så skulle han tilbage hjem til sig selv, som så ligger 20-30 minutter i den anden retning. Så det er 50 minutter, han bare lige har kørt. Det er simpelthen noget svineri, mand. Og hvorfor gjorde de det ikke ude for opholdsstedet? Det gjorde de ikke, fordi han var alene i huset om at passe huset derude. Men nu har jeg så sommerferie. Jeg har ingen skolebørn, jeg har ikke noget som helst. Så jeg vil køre hjem, og så vil jeg begynde at rengøre bussen, støvsuge den. Eller også så vil jeg køre den ned i vaskehallen. Om jeg kører den ned i vaskehallen nu, eller om jeg kører den ned i vaskehallen, når jeg er færdig med rengøren. Er det ikke lidt det samme? Er det ikke lidt lige mig? Er det ikke lidt lige møg lige? Det ved jeg faktisk ikke. Det finder jeg lige ud af. Sådan der. Jeg har gjort bussen rent. Jeg har vasket gulv. Jeg har støvsuget. Jeg har pudset vinduer. Og jeg har vasket den udenpå. På nær nede på numsen. Nede på numsen, der har jeg faktisk ikke gjort noget. Så kan folk jo blive sure over det. Men jeg vil simpelthen sige tak for nu og tak for i dag. Og de her løbestriber her, dem skal jeg overhovedet ikke tage, okay? Ingen løbestriber. Har ren klude over på værkstedet. Det er derfor, jeg sjældent gør den slags ting derovre. Fordi det er som om, det er olieret klude, man får i hånden, ikke? Ja, så kan du sgu da ikke undgå, at dine ruder de ikke ser pæne ud. Altså for helvede. Men jeg er på vej over for at sætte bussen. Jeg er på vej over for at få læst mit tachografkort af. Og aflevere en omsætning, som jeg har tjent hen over august sidste år eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Jeg tror nok, det er februar. Og det er simpelthen fordi, at jeg gider det ikke. Jeg gider ikke bruge min tid og energi på 35 kroner. Altså, når jeg ikke tjener, når jeg kører så lidt, som jeg gør, og får så lidt i kassen, som jeg gør, så ser jeg ingen grund til at fare frem og tilbage med store kontanter. Store kontanter, det er 35 kroner. Oh my god, det er store kontanter. Skal jeg være i firmaet? Nej, de skal kraftedeme ikke. Så er du trækken fra min løn. Det har jeg sagt til ham. Så er jeg fri for at skælde det der fisen frem og tilbage, men det må man ikke, fordi det er ikke lovligt. Du. Ja, pis mig i øret, mand. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du har set med. Jeg ønsker dig en knaldhamrende fed sommer. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske hen over året. Eller hen over sommeren hedder det. Der kan komme en vlog, der kan komme ingenting, der kan komme en stream, der kan komme ingenting. Der kommer en stream på søndag, som nok også er et sted, hvor jeg siger tak for nu. Tak for denne sommer, eller tak for denne det år, og så ses vi næste skoleår. Og det er jo skoleår, skal lige huske, så det tæller altså ikke som almindeligt år, altså det gør det ikke. Men det er der vi er nu, og det er det, vi gør, og jeg vil så have lov til at sige tusind tak for denne gang. Mit navn er Brian, og hold den flyvende. Hold dig munden, og vi ses. Moin.